Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoppesy i Skanderborg. Jeg sidder her med en fin t-shirt, lavet i noget sportsstof, som er super elastisk. Her har vi syet den med coverstitch-søm, og har lavet en fin video omkring det. Men med det samme, så kom spørgsmålene efterfølgende. Kan man ikke også lave sådan nogle sømme på sin symaskine? Og jo, selvfølgelig kan man det. Så nu vil jeg vise jer, hvordan man laver de her fine, elastiske, både effektfulde og kraftfulde sømme, som kan tåle noget stræk på symaskinen. Det, jeg har trådet med, det er sådan en Cerflex-tråd. Det er en sytråd, som er en smule elastisk. Og den er trådet både i overtråd og undertråd. Så har jeg puttet super stretchnålen i her. Det er en stræknål, altså med rund kuglespids. Og den er sort, så den har den der antiglid, fordi sådan noget virker en lille smule fedtet i stoffet, så nålen godt kan hænge lidt i. Så derfor er det super stretch, og det er et størrelse 75, jeg har sat i. Så nu skal vi starte med at sy sømmen sammen, inden den skal dekoreres. Her har jeg de to stykker stof, som skal syes sammen. Og jeg starter med at sy dem sammen ret mod ret med en helt almindelig ligeud søm. Så jeg har en stænglængde nu på 2,5 mm. Og altså som sagt ser jeg flextråden i overtråd og i undertråd. Så her er sammensyningen med Cerflex, og det er altså denne her, der giver en super elastisk søm, fordi tråden har en lille smule elasticitet i sig selv. Husk, det er en tråd, som kun er velegnet til symaskinebrug. Så skifter jeg min overtråd, fordi jeg gerne vil have sådan en fin effekt. Der var en her. Og det er så det, der hedder Cerflok. Cerflok er sådan en lidt mere krabbet og fyldig tråd. Den spreder sig lidt mere ud, når den bliver syet. Også en lille bitte smule elastisk. Sådan der. Så overtråden nu Cerflok og undertråden Cerflex. Så skal vi have valgt en passende søm. Og der har man på sin symaskine forskellige lukkede overloksømme. Jeg sidder her på en Farf Expression 720, og den har et fint udvalg af lukkede overloksømme. Og lukket, det betyder, at der er en lige streg, altså stingen er lige i hver side. Det er det, jeg synes, der er flottest, når det skal ligge hen over en søm. Så den skal altså ikke være åben ind i den ene side, som de her sømme er. Og så er det jo bare at lave nogle prøver. Jeg har lige siddet og øvet mig lidt, inden vi gik på her, for at kigge stingelængde og hvad det er for nogle type sømme. Og der er simpelthen ikke andet for at lave nogle syprøver for at finde ud af, hvad er flottest på ens maskine. Vi prøver her med den her, der virkelig ligner det samme som en coverstitch. Jeg kan godt lide den lidt bred, og den får lidt mere stingelængde. Og så ser floktråden, den fylder lidt mere i trådspændingen, så jeg løsner lige trådspændingen lidt. Det er selvfølgelig også lidt individuelt fra maskine til maskine, hvordan trådspændingen skal stå. Så skiller jeg lige sømmerummet af her på vrangsiden. Og jeg har min ettertrykfod på. Det svarer til, på din Husqvarna vil det være B-trykfoden. Og her har jeg sådan et rødt mærke i midten af trykfoden, og det skal være lige i spejlet af sømmen. Og så syr jeg nu med denne her Cerafloktråd i overtråden, som giver de her lidt kraftige, fyldige stikninger. Men altså en tråd, som er elastisk. Stoffet skal arbejde her frem og tilbage, frem og tilbage. Det er det, der giver elasticiteten i sømmen.
så fik jeg syet denne her fine søm, som giver flot udtryk, som minder utrolig meget om coverstitch-sømmen. På bagsiden nu har jeg lidt rigeligt sømmerum, der sidder og flagrer. Og der bruger jeg så lige her min applikationssaks. Den har jo pladen her, jeg kan lægge ned på stoffet, så jeg ikke kommer til at klippe i blusen, men kun i sømmerummet. Og så klipper jeg sømmene helt tæt til, så der indvendigt bliver så lidt stof som muligt i sømmerummene. Og på den måde kan man altså lave nogle sømme med et professionelt udtryk, også på symaskinen. Hov, den har en spøgelse herovre ved symaskinen. Så fine elastiske sømme, flot udtryk med elastisk tråd og nogle sømmerum, der ikke fylder noget heromme på bagsiden. Så bare i gang og husk det nu. Det bliver ikke pænt lige i første hug. Man skal lige ind og pille både ved stinglængde og stingbredde og finde ud af, hvad er bedst på min maskine. Og skal der justeres lidt på trådspændingen, jamen det er ikke farligt at røre ved. Brug nogle prøver og få din symaskine til at spille på højeste niveau. Rigtig god fornøjelse derude i syrummene.